YouTube. I undrer jer nok over, hvorfor jeg har alle de her syge hovedting. Ja, jeg ved det, ja. Hej YouTube. Ja, det er fordi, at vi joinede den her server, og det er lidt irriterende at starte med det. Og hvis det bliver lidt forvirrende for jer, fordi I kan høre den her fucking nar i baggrunden, undskyld. Så er det fordi, at vi snakker begge to på samme tid til vores YouTuber, eller YouTuber, jeg mener Wivers, fordi at vi begge to optager på samme tid nu. Ja. Så det kan godt blive lidt forvirrende, så det må I undskylde. Men ja. Min kanal den har været den bare i 6 måneder. Ja, hans kanal har været nede i 6 måneder. Hvor dum er man så også lige? Jeg glemmer at sætte tingene ind, eller så videoer ind. Ja. Det må jeg undskylde folk. Og ja, som I kan se hedder han Dorte Nielsen 15, som jeg så går bagved, som måske ikke gider vende sammen. Stå nu stille! Tak. Ja, han hedder Dorte Nielsen 15, og hans rigtige navn er Christian. Mit Minecraft navn det er VB1212, som I kan se oppe i hjørnet. Og mit rigtige navn er så Niklas. Og ja, det er en ICKLAS med CK. Og ja, hvis I bliver i tvivl, også et S. Nå, skal vi komme i gang? Det er mig og ham, vi den der kanal, han gør komme på, det er mig og hendes kanal. Den der kanal, jeg lægger på, det er min Frede-kanal. Jeg lægger der film med alle mulige folk, der vil være med. Min Skype-navn, den ligger nede i min kanal, som I vil være med til. Sådan, jeg har inviteret dig til min faction, du skal bare join den. Og det er Miner 23. Ja. Det hedder jeg. En hurtig information. I alle de faction server vi spiller på, hvis I prøver på at skrive, jeg tvinger jer ikke til, eller tror jeg, men hvis I prøver at skrive Miner 23 i en faction, fordi I vil lave sådan en, og der står der er blevet lavet, så er det fordi det er os, der er inde på serveren. Så hvis de ser vores navne Dorte Nielsen 15 eller VB1212, og I spørger, okay, F-mod Dorte, så nu kan I bare spørge, det kunne man ikke, hvad finder ud af det, så kan I bare spørge mig, eller VB eller Dorte Nielsen, om I må komme med i klanen, så siger vi ja, og hvis I ikke gider have det, så... Nej, men det er kun fordi, så har vi nemlig måske allerede bygget sådan en stor borg, slot eller stor landsby, som vi så sætter nogle regler ind. Hvis man ikke lytter, hvad reglerne er, altså afhører dem, så bliver man permanent kicket fra klanen og bliver slået ihjel, og så tager vi alle tingene. Og så kan man ikke på nogen måde som helst igen komme tilbage til factionen. Og hvis så klager eller prøver at bestikke os med noget som helst, nej, det hjælper ikke. Ja, hvis vi vil gerne selv bygge, så vi spiller på de her faction server for at have det sjovt med andre folk. Vi gider ikke alt det der med, at folk de kommer og briefer i en hel groft og tager fra andre, der som ikke gider have det. Vi spiller for at have det sjovt. Jeg kommer til at trykke F i min film. Jeg kan komme lige tilbage. Hej YouTube igen. Jeg kommer til at lige trykke F for sjov. Ja, jeg skal nok klippe det for dig. Ja, tak for det. Ja. Så det er stort set reglerne i vores by. Hvis I griefer, stjæler fra andre, eller prøver på at slå nogen ihjel fra jeres egen faction af, ja, så kan I lige så godt vide, at hvis vi finder ud af det, bliver kicket fra... Eller som jeg siger det, bliver bandet fra faction, og så er der ingen måde til, at I kommer tilbage. I bliver stort set slået ihjel. Vi hugger alle jeres ting, deler det ud til de andre i landsbyen, og så får I det aldrig igen, uanset om I klager til nat, men vi er ligeglade. Fordi vi har en god grund til det. Ja. Så vi bestemmer over den her faction her. Vi har tænkt alt godt igennem, og I kan bare prøve på at melde os til server, admin eller noget som helst. Vi har tænkt gennem det hele, så bare prøv. Vi er stort set ligeglade. I må prøve lige hvad I vil. Det er så skidt, vi vil bare være en ny bane.
Ja, Eller så skal ny vi section band. ja, det kan vi nemt gøre. Ja. Starte med Sharpens. Eller Nice. bare eller vi kan ellers lade være med at spille Minecraft. Så spiller vi noget andet. Ja, for eksempel, jeg har jeg har optaget en video, hvor jeg så spiller Counter-Strike Global Offensive. Og den lægger jeg ud, så snart jeg har fået redigeret lidt på den. Ja. Fordi den blev ikke lige så god, som jeg troede. Så den vil jeg lige redigere lidt på, og så vil jeg lægge den ud til jer, som vil se den. Og som kan lide den. Og jeg vil rigtig gerne, hvis I vil, gøre mig rigtig glad, og fortsætte med at få mig til at lave de her videoer, subscribe og like mine videoer. Eller vores video. Ja, vores videoer. Fordi den der kanal, du har der, det deler vi. Det er mig, det er stort set mig og Christians fælles kanal. Og den her kanal, jeg har. Så mig og Christian kan ikke være på den samme kanal på samme tid, så hvis I nu vil have fat på mig eller Christian, så nu siger vi bare, at Christian han sidder på kanalen, og I vil have fat i mig, skal I skrive til Christian, at han skal få fat i mig så hurtigt som muligt, som han så prøver på. Så skal han få fat på mig, så han logger ud, jeg logger ind, og så skriver jeg, at det er mig, der er kommet ind, og så skriver I bare, hvad det var, I vil, og alt det. Puller. Ja, hvis jeg kan lave en video om det der, få fat i dig og alt muligt, og skrive, hvad de film har lavet, og så... tidligere lige tydeligt, dengang jeg har filmet. Og så vil jeg gerne også lige sige en ting, at hver uge, og jeg mener hver uge, enten fredag eller søndag, der er en af mine venner, der skal til at spille Counter-Strike. Det klipper jeg ud, tror jeg. Nej, det gør jeg ikke. Så hver uge, enten at fredag og lørdag, aldrig søndag, jeg livestreamer aldrig søndag, men hver uge, fredag og lørdag, så burde I bestemmer selv, men der vil jeg holde øje med min kanal, for der lægger jeg videoer ud med, at jeg siger, at jeg livestreamer, hvilken tid og hvornår og dato. Eller vores kanal. Ja, vores kanal. Jeg skal lige vende mig til det. Jeg har nemlig haft den her kanal i 2 år, og jeg har ikke... Og det her, det er nok min første video. Så, hurra, min første video. Den her har jeg faktisk i 3-4 år. Ja, men du har lige mindst lagt video ud, håber jeg på. Ja, det har jeg faktisk også lavet. Jeg har ikke haft lagt en video ud på den her i 2 år. Den her kanal, jeg har lige haft lagt ud, der er en film, jeg har, der har lagt, der er også spillet 56 film. En af mine klassekammerater, han har op til en af mine klassekammerater har 56 subscribers, og ja, 2 af dem, nej, 3 af dem, der hvor jeg er Therese, og der er så noget drift, jeg har sat ud. Og så har han fået alle credits for dem, når det er mig, der har sendt dem ind på kanalen, fordi jeg delte med ham. Så det er ham, der får alle creditsene, I ved, respekt og likes og det hele. Imens det eneste jeg får, det er ingenting. Og han gav mig en klap på skulderen og sagde godt gået, men det var det eneste. Hvem er det? Det er Oliver fra min klasse. Så jeg har besluttet mig for at lave den her kanal for 2 år siden og lægge min egen video ud, men det har jeg bare aldrig fået gjort. Så det vil jeg gøre. Det har du ikke fået tid til. Nej, det har jeg faktisk ikke tid til. Og jeg vil bare lige sådan sige, at i alle hverdagene, permanent alle hverdagene, udover hvis det er helligdage, hvor vi ikke skal i skole eller sommerferie, så er jeg ikke på computeren eller laver videoer, for det må jeg simpelthen ikke for mine forældre. Jeg må ikke være på computeren i hverdagen. Kun hvis jeg har hjulpet min mor med at gøre et eller andet, for eksempel støvsuge eller gøre rent, som jeg nok gør tit. Så. Ja. Det var stort set bare det, og hvis I ikke hørte ordentligt efter, så kan I bare køre tilbage i videoen og se det igen. Jeg sad bare og lyttede med det eneste, og så hjælp det der, den knald der, hvis I vores og de der ting der. Så, men Christians kanal vil jeg så selvfølgelig skrive ned i kommentaren, så kan I subscribe hans kanal, hvis I vil. Og det tror jeg, han vil blive glad for, hvis I vil. Jeg bliver rigtig glad. Jeg vil også blive rigtig glad, hvis I subscriber min kanal. Der kommer lige en. Der kommer lige en. Kan du høre det? Ja. Hvis I kan se, jeg ikke følger med ham rundt omkring her, så udforsker jeg lidt med det hele.
Ja, jeg er ude i en ørken. Ja, så hvis han vil komme, så tager jeg bare tilbage og accepterer ham. Ja, så TP'er han bare hen til mig. Hvis jeg, Lige nu der leder jeg stort set bare rundt efter sådan et stort fladt sted, hvor vi kan bygge en by. jeg skal lige fortælle dig, at det er bedre lige at lægge der under vandet, fordi så kan folk ikke finde det sted. Jamen altså, det er jo en faction, vi claimer jo bare området. Okay. Så det betyder... Det, Hvis I prøver at springe det hele, så der ja, så er det bare permanent udlukning for faction, og så jagter vi jer rundt i hele serveren, uanset... Vi finder ud af, hvordan det er, vi finder jer, uanset hvad, og vi prøver at gemme jer, uanset hvad, finder vi jer. Så hvis I bare prøver på noget, så sagt. Så hvis I lukker ud, og så finder jeres base, så gør vi også det samme som jeres. Ja, faktisk. Jeg tog konstant. Hele serveren igennem. Vi tjekker hele serveren. Hver blok og under jorden, vi tjekker det hele for at kunne finde jer. Ja, det er faktisk også gjort flere år. Hvis jeg sidder og spiller Minecraft for mig selv, eller spiller med nogen, så finder jeg altid... Jeg har fundet jern. Og ja, nu lyder det måske dumt. Men i den landsby, vi har tænkt os at bygge, når der kommer nok ind, så har vi tænkt os at gøre sådan, at man i stedet for at man kan købe for folk, kan man trade. For eksempel... Ja, altså for eksempel, man kan jo trade kul for... Hvis man nu ikke har nogen pickaxe, og man kun har kul, så kan man jo måske trade 3 stykker kul for 16 stykker træ. Eller hvis det er en hel stak, så er det 2 stacks. Måske 2 stacks. Vi finder ud af det til den tid. Der har vi sat skilte op, hvad det koster og alt det. Ja. Jeg har allerede 15 stykker. Oh shit, zombie. Og Enderman. Det vil jeg gå ned og slå ihjel, tror jeg. Tør jeg det? Ja. Jeg får en god godt. Ja, jeg sidder lige og arbejder kul lige nu. Jeg skal se at slå en Enderman ihjel. Enderman, kom indenfor. I mit hjem. Jeg har en perle med hjem til dig. En perle, du ved, Enderman, Ender Pearls, you know. Men hvor fuck forsvandt den nu hen, den lige? Nå. Nu jeg håbe, den kommer ned for at nakke mig senere, nu hvor jeg håber. Er du næresulten, siger du? Nej, jeg siger bare, Jasmin, kom indenfor, Jasmin. Nej. Siger du næresulten? Dem der nede herude i det der, dem der er nede, så det må jeg undskylde lige sige det her. Det, han siger bare noget for sjovt. Vi er ikke sådan nogle racist persons, ja. Ja, hvis jeg er overtræt, så er jeg bare overtræt. Jeg siger alle mulige brøvleord. Bare lad være med at lytte efter det der brøvleord. Bare lad være med at lytte efter, hvad han siger. Jeg har snakket med ham i lidt tid, og ja, han siger mange ubrøvlede ord. Han kaldte mig engang for et tidspunkt en stor, fed, bøsset, lesbisk kælling. Ja, det var overtræt. Han var overtræt, helt seriøst. Han havde næsten lige været til fest, så... Ja, hvis jeg er træt, så lad være med at lytte til det. Så lad være med at lytte til, hvad han siger til jer, fordi... Eller jo, kun den vigtige part, men hvis han begynder at sige, at jeg er nærpakker bøssesvin eller noget som helst om den retning der, så bare lad være med at lytte til ham, fordi så er det fordi, han er overtræt. Ja, virkelig meget. Virkelig. Så, ja. Så er I advaret, og ja. Så jeg vil ærlig glad, hvis I vil like min kanal og slet det hele. Og følge alle mine film. Hvad? Og følge alle mine film, og så skriv ned i kommentarer. Hvad fanden I synes om det, og... Ja, om vi skal ordne noget med... lyd, eller... lag. Creeper, gå lige væk din voksne af. Det er ikke til jer. En creeper, der er en forvokset abe. Nice, den gad jeg godt have som kæledyr i virkeligheden. For helvede, din fucking... Orangutang. Creepersvin. Orangutang? Okay. Jeg begynder at tage hen til dig. Ja, men jeg er nede i en mine, så jeg ved ikke rigtigt. Vil du have skelet? Giv det godt for gat til din skelet hjem.
TPA. Der, skynd lidt. Jeg har en kviver, der står foran mig. Jeg kom derhen hurtigt. Der er kviver, inden kviveren sprang i luften. Hvad? Kviveren den sprang ikke lige i luften, der du tilbage hen til dig. Ja. Men det var sjovt, det gør det tiphader til dig. Eller tiphader herovre. Ja. Jeg har 33 jern, 43 kul og 22 redstone. Jeg har 1 stack, så 11 kul. Og ja, mit projekt på den her server, så snart vi er færdige med byen, det er det første, så vil jeg bygge en gigantisk cruiseskibane til at have det sjovt på, som rent faktisk... Ja, hvis han sidder alene, så må jeg gerne lige være lidt på kanalen. Jeg filmer et eller andet på den her service på, eller en call fordi, eller ja, nej, men det er fordi, at på et tidspunkt, hvis jeg nu sidder alene, og jeg har tænkt mig, nu vil jeg gå ind og bygge lidt videre på en rollercoaster, så kunne det godt være, at jeg begynder at filme det, og så sætte noget godt dubstep, eller bare et eller andet musik i baggrunden, som I kan sidde og høre til. Ja, ligesom med forskning her, så er der musik i baggrunden. Ja. Jeg ser alle hans Minecraft-video. det er faktisk ikke rigtigt, jeg ser Lance Minecraft-video. Nice. Jeg ser ikke til det der spiller LOL eller det der fodbold, der hedder FIFA. Ja, det er altså. Men ja. Ja, det er stort set... Hey, hvad fanden? Hvorfor spreder lavaen sig ikke? Det skal du ikke spørge mig om det. Det er no spread, det er no spread. Lava er no spread. Lava, det spreder sig ikke. Skal vi søge det? Nej, prøv at se, du kan skrive noget i chat nu, du lægger. Der er server, hvor lava det ikke spreder sig. Okay. Nice. Så er der bare lige der, at der er et sådan, ligesom der, du har hugget med stenet, at du lige skulle hugge en diamant. Pyha, den røg i lava. Og det kommer ikke tættere på, pyha. Hvis det lige pludselig kommer et tak hen, så siger jeg bare, føj, hvor er det en stik. Pyha, kan du komme tilbage? Kom tilbage til, hvor du kom fra. Kom tilbage, hvor det var, du kom fra. Hvis du ikke gør det, så voldtager vi dig. Lige op i dit anus. Ved du godt, der ligger jern her i den her... Ja, hvis du bare prøver at gå op og få fat på det her. Så fortsætter jeg lige så stille herovre. Jeg tror, hvis der har været nogen her. Hvis mig og ham, vi sidder og snakker på den kanal her, så er vi rigtig gode venner. Ja. Sådan rigtig meget. Alle de der grimme ord, vi kommer med. Det er bare for sjovt til hinanden. Så. Ja, fordi vi sidder og keder os lidt, hvis det er. Så vi laver også så sjove alle mulige ting. Ja, vi prøver bare... Vi prøver bare som overhovedet muligt at få det sjovt på den her YouTube-kanal, og ja. Og ja, så kan I også lige også grine lidt og finde der. Ja, vi håber, I får et godt grin og et smil. Det er i hvert fald, hvad vi går efter. Fordi Niklas er her. Han prøver at hjælpe mig lidt med at komme i flere subs. Det hele og muligt. Ja da. Så siger jeg tak til ham. For nogle kæmpe ros. Der. Yes. Jeg elsker ros. Ja, jeg plejer altid jeg sidder altid og venter på ros, indtil så får jeg bare ikke ros. Nej, det er pissetænd. Så sidder man der i klassen. Jeg har gjort noget godt i matematik, får jeg ros. Fuck dig, Niklas. Fuck dig. Bare fuck dig. Du er bare lort. Du er bare lort, ikke? De andre, de har fået 12. Prøv lige at stramme dig an. Du var for 7. Nej, ja, du skulle til at sige. Jeg sad og tænkte på 7, men så tænkte jeg 10 under det der. Var sådan en, fuck dig. Nej, fuck dig. Jeg kan ikke lide dig. Jeg kan ikke lide dig. Du er bare en nar. Du er bare en fag. Du er en fed fag. Ja, du er bare en fed fag. Jeg er bare den værste i klassen. Det er også det, i hvert fald til matematik, der er. Jeg er den dummeste i klassen, siger det alle sammen. Ad. Det siger de. Folk har deres mening.
De er bare nogle røvhuller. Det er bare en fact. Det er bare facts. Kan ikke lide dem. Jeg hader dem. Jeg kan godt forstå. Jeg kunne gå ud. What the fuck, der er ikke nogen græs her. Ja. Det der græs der, det er helt væk. Kun det der græsgrå. Ja. Så jeg kommer lige om lidt. Hvis det er helt stille, så ved I godt, ja, men han skal lige ud pis og alt muligt pis. Og så når jeg underholder jeg lige lidt. Indtil han kommer tilbage. Det ser jeg, hvad jeg tænker på. Så ja, det er han i hvert fald. Og så Så er vi tilbage. Ja, hvordan? Nå, du kan høre mig lukke døren, eller hvad? Ja. Fuck. Vi har underholdt lige folk lige på hver kanal. Eller hvis du har stoppet din kanal der, eller... Nej, jeg har ikke stoppet min. Jeg har bare lagt mit headset, så jeg gik ud for at pisse. Så jeg underholdt lige dem lige, indtil du kom. Ja, det er jo. Hvis du gerne vil, så har jeg lavet sådan en trap hele vejen op til. Jeg finder alle mulige ting, så jeg lige mens hernede. En villager zombie. Et skelet, der skød på mig. Hvad fanden er det? Stine pisses. Okay. Det er jo. Kom igen. Ja, det er jo. Det kan man lige til. Kan du ikke lige underholde min kanal også noget mens? Hvad vil du have, skal? Hvad? Der var en creeper, der sprang bag mig. Kommer lige igen. Ja. Ja. Som I kan se, så er jeg alene nu, og det er min tur til at underholde jer, så... Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige, udover... Fapper I meget. Ej, det var for sjov. Men hvis I gør, så lad være med at skrive det i kommentaren. Eller det bestemmer du sig selv. Det var faktisk sjovt, hvis I sagde det. Så I bestemmer selv. Ja. Jeg synes bare, at hvis I subscriber, så er I mega awesome. Mega awesome. Og så vil jeg måske finde et eller andet til... Ja. Så vil jeg sikkert købe et eller andet spil til... Så jeg kan filme det. Så ja, jeg håber bare på, at vi får så mange subscribers som overhovedet muligt. Og så håber jeg også virkelig på, at den her by, landsby, den bliver til noget. Fordi at det vil jeg virkelig gerne, og det lyder meget sjovt. For mine ører i hvert fald. Jeg ved ikke mere. Og på et tidspunkt, lige nu skal vi bare have en faction, så vi ikke gik rundt og slå på hinanden. Så har vi tænkt, jeg har i hvert fald tænkt mig at rename faction til en anden slags. Så ja, jeg håber I vil subscribe, og hvis I rigtig gerne vil, så vil vi med glæde gerne have jer inde her, så ja, det vil være hyggeligt, hvis I vil spille sammen med os, fordi så vil vi faktisk blive rigtig glade. For det betyder bare, at vi har nogle subscribers, som rent faktisk gerne vil se vores videoer, og som også kan være med i vores videoer, hvis de vil. Så ja, og jeg samarbejder allerede sammen med en af mine venner, eller jeg ved ikke om jeg samarbejder, det er længe siden jeg snakker med. Han hedder Freddy U Gaming, hvis I kender ham, så vil det være fedt, fordi at ham snakker jeg ikke ret meget med, men jeg kan nemt få kontakt med ham. Yes. Men ja, han filmer også og livestreamer hele boulevarden. Det er der jeg har det fra, og så andre kendte YouTubere. For eksempel PewDiePie, Kool-Aid Brothers, Thor og alle de der populære slags typer. Så ja, ja, det er bare hvad jeg vil sige, så nu håber jeg virkelig på, at han kommer tilbage lige om lidt, for jeg har ikke mere at sige.
I'm back. Thanks God, I didn't. Ej, jeg havde ikke mere at sige. I det sekund du lige kom, havde jeg seriøst ikke mere at sige. Okay. Jeg har siddet og fortalt om en gammel ven, der hedder Freddy U Gaming, som også er streamer, og som måske vi kan samarbejde med. Han har næsten op til 106 subscribers, tror jeg nok. Hvad er du venner med ham? Ja, han hedder Frederik. Ja, jeg er venner med ham over Skype, men jeg snakker bare lige med ham. Men jeg kan nemt få kontakt med ham, så jeg er over. Du TP'er bare op til mig, når du vil, ikke? Jeg er ude i ørkenen og er i gang med at lave grunden. Hvis det folk, hvis I ikke kan lide filmen, så er bare... Så lad være med at se den, så bare gå. Ja, bare sådan, find en anden film. Ja. Så bare så for galt. Så kan vi ikke lide jer. Nej, så kan vi ikke lide jer. Så gider vi ikke. Så havde vi jer. Ja, så hader vi jer så meget. Ja. Hvor meget? Så meget! I hele verden. Ja. Wow. Det er jo også personligt. Det siger folk der. Vi ved godt, I hader os. Dem der ikke kan lide os. Eller dem der ikke kan lide jeres film. Fordi I er bare lidt kede at se på. Se på Hvorfor videoen. er jer? Så I ikke kan lide os. Så lad være med at se videoen. Så smut med. Tis af. De sagde, okay, jeg kunne lige nødt til at se jer. Nej. Ikke dig. Dem. Jeg tager, Du har alligevel ud at pisse. Alle de der folk, de siger et eller andet, tager det er alvorligt, og alvorligt, og alle mulige ting der. Jeg er sådan... Bare tag tisse af. Bare tag tisse af. Okay, jeg kunne lige ned til sådan. Nej, du har været ude og pisse én gang. Så var du kraftedeme at holde dig i din blære. Ej, jeg drikker bare. Nej, du gør ikke. Men har vi en dag spørgsmål i dag? Ja. Hvad er det? Hvor gammel var du? Du var det helt glemt. Det er faktisk, jeg er 16. Nej, det er rigtigt. Jeg er kun 14. Fuck dig. Jeg skal også lige fortælle til jer, jeg går snart ud af skolen, og jeg skal være der en år mere. Fuck dig. Jeg skal være der 2 år mere. Fik jeg lov til. To sekunder. Så får vi. Hvad skal vi snakke om? Skal vi snakke om damer? Nej. Hvis I kender Brian fra Danmark bare, så skulle I hjælpe ham lidt mere højere, ligesom Kiks. Så er jeg tilbage. Og det kan jeg godt høre. Nej, du kan ikke. Hold nu kæft. Det skal jeg ikke. Det var kun fordi jeg sagde, du kunne høre, jeg var her. Nej, fordi jeg kan høre de der, nogle gange de små stemmer, I laver. Jeg kan høre jer. Så de snakker om Brian fra Danmark. Brian fra Danmark. Har du ikke set hans på film? Jo, nogle af dem. Men ikke dem alle sammen. Har hørt de der episode af Minecraft, det er helt op til første, så ned til... Nej. Skal for eksempel godt se. Det er sådan skudt. Er det cool? Det er ikke op efter. Skal vi se. Jeg er tilbage til dig. Ja, 2 sekunder, jeg ligger med. 1, 2. Gid, vil du godt have lukket røven? Min røv den er lukket. Så luk munden. Nej. Nej. Det er bare instant nej. Det skal ikke tælle til alle dem der folk herude. Tælle til. Okay, hvor meget sten har du egentlig? En stak og så 13 tilbage. Jeg har bare lige smidt det til mig. Må jeg ikke lige lave... Nej, nu. Okay, mor. Lad nu være med kamera. Ham er ham. Ja, må jeg ikke lige bruge 8 Nej. stykker? Nej. Jo, de vil jeg gerne, fordi jeg skal lave en ovn til at brænde jern og... Nå, okay, så må du ikke. Nå, okay, så må du ikke.
Kan du snart have dig? Begynder du snart at hade mig? Ja, Så må det du. siger jeg ikke på. Hader du mig? Jeg hader du mig ikke. Hvad? Du hader mig, eller du hader mig ikke? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Prøv at se. Det her er, hvor stor grunden bliver i PT. Ja. Koster F claim. Ja, okay. F claim. Jeg prøver lige forsigtigt her. Jeg kører det bare. Det sidste dødskus. Men har vi ikke noget dødt nu? Vi skal have noget dødt. Vi skal have noget dødt her. Ja, jeg har 9 stykker her. Det... Nu kan jeg ikke være klar her. Fuck off. Hvad? Jeg kan ikke være... Jeg kan ikke være her. Kan du ikke placere noget? Nej. Igen for anden gang. Hvad fanden sker der? T-skråstreg F lever. Dawson. Prøv nu. Kan du nu? Ja. Den er 3 der. Den er meget pæn. Den er meget pænere end os. Nej, det tror jeg ikke. Prøv at se den. Prøv at se den. Se. Den er Nej, meget det pæn. der. Ej, det er skummelt. Du er ond. Ja, jeg ved, jeg er født sådan. Jeg kommer Okay, så er stort set hele området claimed. du mangler en her, den her hjørne her. Nej, det har jeg været. Du mangler også stolper her. Nej, ikke for mig. Der står der ingenting. Står der wilderness, når du er der? Free Få nu lige væk, skelet. You already own this land. Skal vi bare stoppe den her video for nu, og så fortsætte igen i morgen? Den er sgu ikke 3 nu. Ej, men så... Jeg kan ikke, skal vi ikke lige lave film her, her vi stopper her, så laver vi en ny en. Ja. Så har vi lavet 2 gange. Vi ses, drenge. Vi ses i morgen. Hej. Vi ses i næste video. Hej. I næste episode. Hej.